Vi anskaffer os Emuk vognspecifik sidespejl, som passer til vores bil, BMW. Meget let at sætte på, tilpasset, sådan så at blinklysene stadig ikke kan ses, når man har monteret dem. Upsi, så sidder de der. Kvalitet, stabil. Det er virkelig pasform og kram. Der er gummilister indvendigt her. De sidder virkelig flot. Du kan med fordel abonnere på vores YouTube og være med på de første videoer og nyheder.